Torge Münich, når man kommer foran mod det Fredericia-hold. Hvad var det så for nogle tanker, I havde inde på banen? Jamen tanker, det ved jeg ikke. Det var en forløsning. Vi vidste udmærket godt, at vi var underdogs. Og så foran den her kulisse var jo helt enormt. Altså jeg får stadigvæk kuldegysninger ved at tænke på det. Og så bliver det jo fejret med en okay flikflak og baglæns salto. Så det var rigtig rart, og det var mega fedt at få støtten fra holdkammeraterne. Men det er jo sådan lidt ganske forfærdeligt for jer, fordi der står 90 minutter, der står der stadigvæk 1-1, og så scorer de i overtiden. Hvad tænker man på det tidspunkt her? Jamen det var, jeg ved ikke, altså man falder jo sammen. Altså det var det, vi har gået og drømt om de sidste rigtig mange uger, at vi skal møde et første divisionshold, som er fuldtidsprofessionelle. Og så scorer de så sent i kampen. Det er bittert, rigtig bittert. Og især foran kulissen her. Men er det også det, der kendetegner, at I spiller i Jyllandsserien? De spiller i første division og er fuldtidsprofessionelle? Ja, man kan sige, at altså, de har jo kræfterne til sidst. Man kan jo udmærket godt se, at vi vil løbe tør for dem til sidst. Og så har de jo bare de der spillere, som kan afgøre kampene. Det havde vi så ikke lige til sidst, desværre. Her slutter pokaleventyret. Hvad så, FC Sønderborg? Hvad så, FC Sønderborg? Vi satser selvfølgelig på, at vi rykker op i Jyllandsserien 1, og så tager vi den derfra. Og vi håber selvfølgelig meget på at rykke op i Danmarksserien igen, og forhåbentlig gør det bedre end sidste år.